godt se alle. Lige til at starte med, så vil jeg gerne lige sige, at inden jeg starter, at alt det her, i det der kommer i show her, det er rigtig grov. Så hvis nogen har behov for at gå, så gå. Jeg kan ikke bruge det sådan noget. Der er intet ondt ment i det, jeg siger i aften. Så der er bare ikke nogen, der løber grædende ud af noget. Men lad os starte. Jeg betragter lidt McDonald's ledelsen som et slags nynazistisk hierarki. Vi har på en øverste plads, der har vi Kenneth. Hvad mener det om sådan et slags nynazistisk hierarki? Så har vi Camilla på en konge 2, som hun selv vil sige. Så har vi Stephanie. Så har vi manageren. Og så har vi medarbejderne. Og så har vi Barley på en sidste plads. Hvis vi tager sådan en som Kenneth. Jeg har ikke så meget til fælles med Kenneth. Udover kaffelatten. Og det han altid render rundt i hønsestriktøj og har nogle af hønsene. Så har vi Camilla. Camilla, hende har heller ikke så meget. Hun er bare, hvis man tager hende, og så Prada fra Kongen Marienlyst, og Gustav fra Lækker til Love, så har man en meget, meget god kombination af for mange mokajer og et arrogant arrangement på diskotek Crazy Daisy. Udover det, så har vi Stephanie. Jeg kan rigtig godt lide Stephanie, det er slet ikke det. Men det har nok også noget at gøre med, at jeg ikke ser hende så tit. Stephanie, hun gør det, som jeg tror alle vi medarbejdere har noget til fælles, det er, at vi hader at blive presset til at tage på arbejde. Hun ringer der klokken dårligt om morgenen, hvor vi stadigvæk sover og har make op i ansigtet i nogle af os. Ringer hun der. Steven, kan du ikke komme på arbejde i dag? Ej, jeg har lektioner. Jeg kan ikke komme på arbejde i dag. Kom nu, Steven. Ej. Please, Steven, kom nu. Nej! Prøv at chefer, der presser ikke til at tage på arbejde. Det er sådan noget, der giver mig lyst til at afsigte mit jakkevær. Så har vi Veronica. Veronica, hun hævder jo i en alder af 24 år, at hun for første gang var fuld som 17-årig. Veronica, det er vist en stor fed løgn. Ligesom din sans for mode og dit danske pas. Hvis I tager 17, og så fjerner et-tallet, så har I facit. Det er lige så snart et baby bliver født i Sverige, så plukker man det typisk, lige så snart det kommer ud, hvorefter man hælder en gang modermælkserstatning i form af vodka direkte ned i maven på lorten, så det kan holde varmen det næste lange stykke tid. Okay, så er det falsk, det er vel det samme. Det tror jeg ikke lige på. Jeg har det lidt med Veronica, som jeg har det med Meg, de stivelse. De laver ikke så meget andet, end at have rundt af stive. Specielt Meg. Meg, hun laver ikke andet stive. Hvis man tager et fænomen af stive svensker, og så samtidig med Meg, så har hun faktisk en rigtig god match. Tak. Så hvis man en liderlig lørdag morgen, hvor jeg var på arbejde, eller det var jeg ikke engang, det var Meg, der var det. Der var hun på arbejde, og hun ventede på varer. Det var en morgenvagt, så hun ventede på varer. Så lastbilchaufføren, han kommer kørende forbi der. Nice. Minder lidt om min tid i Anonym Rygeklubben. Anyways. Hun står udenfor og tager imod lastbilchaufføren der, som kommer med varer. Og i de første 10 minutter, der stiger han ikke ud. Og hun begynder at vinke til ham sådan her. Der går yderligere 10 minutter, og der sker ikke rigtig noget. Han bliver bare siddende inde i den der fucking lastbil der. Og hun bliver ved. Hvad sker der her? Så efter lidt tid, så begynder hun at ringe til Jannik, fordi hun panikker. Hun ringer og siger til Jannik, Jannik, du må hjælpe mig, jeg kan ikke få lastbilchaufføren ud. Og Jannik han siger så,
Men hvis du havde ringet for 20 minutter siden, så kunne jeg have haft chancen for at få en finger med i spillet. Eller måske lidt mere. Det ved jeg heller ikke. Der sker så det, at en anden dag, da jeg er på arbejde sammen med hende, der havde jeg selvfølgelig den glædelige arbejdsdag sammen med Meg, som er fantastisk sjov. Jeg kan så se, at der er noget galt med hendes ben, så jeg spørger så, hey Meg, hvad er der galt med dit ben? Og så siger hun noget af det klammeste, jeg nogensinde har hørt et kvindemenneske sige. Siger, jo, nu skal du bare høre, at det er fordi, jeg har så kraftig menstruation, og den nærmest strømmer af en gang kødboller direkte ud af skiden på mig. Og jeg får den nærmest løber ned i en gang ketchupbrød på mig, ned af benet på mig. Og har der på mit ben, det gør sådan, at det står ned, så får jeg blevet nødt til at gå sådan her hele dagen. Så stop det der, mand! Hvorfor skulle jeg høre det? Prøv, hvis du bare har sagt, at jeg har haft det røde, så havde billederne været væsentligt klammer i mit, eller mindre klammer i mit hoved. Og hjerneskaden er væsentligt mindre. Og apropos hjerneskader, Brian har jo en tendens til mere at mobbe folk. Kun venligt. Specielt den dag, hvor vi fik nye uniformer, hvor de skulle sidde nede i buksen. Vanvittigt smart. Så skulle jeg trøjen ned i buksen, og buksen så langt op ad navnet, så man kunne se 10 cm strømpe hernede. Navneskiltet skulle sidde perfekt, og så skulle, derudover det, så skulle jeg have en lille hat på, hvor stod I'm loving it. Thank you! Og Brian han stikker lige hovedet med til mig, da jeg har proppet t-shirten så smart ned i buksen, så siger han, jeg vidste, det så godt nok dumt i det der tøj der. Hvad vil du helst kalde sådan noget? Farmer John eller Farmer Stingsen? Ingen af delene, klart. Det har du godt gå hjem nu. Fuck af med dig. Så bliver det Farmer John. Prøv at fuck af med dig, mand! Hvad er det for en klap børnelokker? Altså, jeg kan ikke bruge det til noget, jeg skal på arbejde nu. Jeg vil bare gerne hjem, så jeg kan komme væk fra dig og væk fra det her sted. Jeg ved ikke, hvad jeg skal svare ham. Så okay, fair. Prøv at Brian, dit hår det er så lyst. Så hvis du regner tilbage med en gang brylcreme, så vil du for første gang have noget til fælles med en Arla Kærgaard smør, udover den helt utrolig høje fedtprocent. Jeg kan godt se, at det er svært at så score, når man har smørhår. Når man har smørhår, så går jeg i byen, og jeg får så også kun en pige med hjem. Hvad siger vi? En gang hver 6. år. Når så endelig har fået det med, at vi er klar i kanen, så er du så egoistisk, at du vælger at gøre det helt selv. Og udover det, så er det en udviklingshæmmet pige, du har taget med hjem. Så nok med, at du har plantet en klat så fint i øjet på hende. Så er hun også udviklingshæmmet, det vil sige, at hun er handicappet og blind på det ene øje nu. Tak skal du have, den skal hun da lige have med. Så hvem er nu? Farmer John. Det er du. Godt. Tak for mig. Hvem har vi med på solen? Ej, Simone. Simone har et citat i hele verden, det er, nu går jeg lige ud og skider. Vi ses. Stop med det der! Brød Simone, en ung smuk pige som dig, skal ikke sige sådan noget usimmende med. Jeg kan godt forstå, at Christian Hamann stadig ikke er sammen med dig, men jeg tror altså ikke, det er på grund af det. Jeg tror bare, du skal være lykkelig over, at han stadigvæk er sammen med dig. Der er tryk på, som man siger. Simone, hun siger også en gang imellem noget af det mest ulækre, jeg nogensinde har hørt. Hun havde lidt ondt i maven i dag. Så kommer jeg og spørger hende, hvorfor har du ondt i maven? Spiser mange tortilla, eller skider du bare for meget? Hun siger så, det er fordi jeg har så kraftig menstruation, at der er sådan en gang, der var en mjølsovs, der bare vælter ud af benet. Hun var sådan ned igennem, ud af buksebenet, og bare ned i sådan en ketchup. Og der stod jeg i gang med at fylde ketchup op. Så det var så lad det være med det der. Næste dag, der var jeg så lige inde og snakke med Christian, så jeg prøver, at det er fint nok, at du er sammen med Simone. Og I to har sex sammen. Det er helt fint. Det er helt fint. Men prøv lige at være lidt mere forsigtig på hende, så snakker du sammen med hende. Så når du ikke når du stikker et ekstra hul i hende, det kan hun ikke klare. Det er kun også medarbejdere, det går ud over. Det er så fucking ulækkert. Nå, så lige inden vi runder Simone af, så har jeg lige godt råd til jer alle sammen. Det er nærmest en reklame.
til SM og Spanking, så tager vi Simone og Christian Hagman på camping. Jeg har været på Så har vi Nikolaj Gregersen. Nikolaj har jo gennem 4 måneder med cirka 20 nuggets på 30 dage endelig påstået, at nu vil han fandme tabe sig. Hvilket jeg synes var en super fed og ambitiøs idé, så jeg tager med ham ind en lørdag formiddag, hvor vi skal ind og spise. Jeg tager en burger, han tager en salat. Og så tager han en kakaomilkshake til. Og jeg tænker, okay, fair, man kan ikke stoppe på en dag, det kan man ikke. Det ved jeg så ikke med rygning og sådan noget. Så skulle jeg så op og have en is, og han vælger at gå med og siger, jeg vil gerne have en kakao-sundae, siger han så. Så siger, okay, hvis du skærer isen fra, så har du mindst tabt de kalorier. Så siger han så, ja, men altså, det her kalorier der, det når jeg ikke engang at sætte, så det smager også bare så godt med is i, snakker han så til sin krave, ikke? Men så siger jeg, okay, prøv nu, lad os nu lige finde ud af, hvad vaniljeis egentlig er lavet i. Vaniljeis, det er egentlig bare en hel liter fløde ned i en gryde sammen med æggeblom, sammen med sukker, så det varmer kraftigt op. Under piskning, så er der tilsat vaniljesang, fordi det er vaniljeis, det skal smage jo. Så er det lige afkølet i 45 minutter, så er man taget ud igen, varmet op igen, så med under piskning. Og så er endnu mere flødeskum tilsat, og så er det sættet på køl i cirka 4-5 timer. Det er det, vaniljeis er lavet af. Og så skulle du lige huske, når det er McDonald's-kutyme, så skulle du lige gange det med 16, fordi så meget koster det for et fucking lille bær med is i. Så jeg tror bare, du dropper den is til en anden gang, G. Du kan ikke tåle det. Så har vi Maria. Der har faktisk været stor efterspørgsel omkring jokes på Maria, og sagde, er hun ikke bare en joke i sig selv? Hun kom hen til mig en dag, så spurgte i fuld alvor. Alex, hvad farve har en næresæd? Jeg ved svaret. Selvfølgelig gør jeg ikke det, Maria. Jeg kender ikke svaret på, hvad farven næresæd har. Det er ikke sådan noget, jeg går op i. Men udefra... Det er løgn. Ja, det siger man også om din mor. Så udover det, er det ikke også dig, Maria, der har en kæreste, der er nære? Det er i hvert fald det, rygterne går på. Ja, det siger du nu. Så går jeg ud fra, at de selvfølgelig også har haft sex sammen. Så ved du da, hvad farve det er. Eller hvad? De går vildt til det. Jeg kan godt se, at de går meget vildt til den, siden du ikke kan se det tidsrum, hvor han skyder af, og klatten ligesom ligger i øjet på dig. At du ikke kan se, hvad farve det er. Men fair nok. Jeg kan godt se, at I går virkelig, virkelig meget til det, for fænomenet bollegarn, det holder vist rimelig meget stik, når du kommer på arbejde. Du gør fænomenet bollehåndtag vel også? Men det ved det ikke. Så har vi Christian Simon. Hvad var det, Christian? Nej. Jo, Christian Olsen. Christian Olsen og Simon Blomstergren. Er det ikke lidt om op sit barn, der hedder Blomstergren? Lad det lidt. Jeg hader de to personer. Fordi det er to personer, der hver eneste gang kan komme på arbejde og kun have 2 timer og alligevel være pissetrætte og uambitiøse. De har 2 timer i hverdagen, og når de møder ind, så er de sådan, jeg magter ikke om i dag. Vi kan bare ikke mere, jeg vil gerne nu. Jeg magter det bare ikke. Så siger Simon, hvor meget har du i dag? Hvor mange timer skal du lige arbejde? Jeg skal slet ikke arbejde i dag, jeg skal bare. Simon og Christian, de er nået op i de der klassiske teenageår der med Justin Bieber musik og sover til klokken 3 om eftermiddagen. De kan lave det, som jeg kalder hundefjæset. De kan komme på arbejde, og så efter 1,5 time, der kan de
nærmest vade hen haltende til Stephanie og så sige, må jeg godt få fri nu, please Stephanie? Og så hundepisset. Og Stephanie er svag. Og siger, jo, så lad gå der, så smutter du. Stop der! Du sender ikke en hjem, når han har en halv time tilbage på arbejde. Det gør man ikke. Så må du sgu sparke ham ud i lobbyen eller sådan noget, og få ham til at fejle eller sådan noget. Nu sparke ham ned til nogle øde øer eller sådan noget, så han kan lære om lige ved et spil og stunder. Eller aften for en halv kokosnød, ved jeg ikke. Hvem har vi mere? Hvor er det, han sidder henne? Sonny, hvad gjorde du? Jeg troede, at jeg glemte mig. Nej, det kommer nu. Sonny, han kan ikke rigtig tage så meget. For eksempel en dag, der laver jeg en joke på ham, hvor jeg siger, hey Sonny, din mor skulle egentlig lige så billig som i Køjnoffer. Og det kan han overhovedet ikke tage. Han stiller sig helt op i ansigtet på mig og siger, hvorfor siger du det? Fordi jeg er sort. Sort? Jeg troede bare, du slikkede røv. Nå, men fordi jeg er sort. Nej, så jeg bruger den der outfit af spraytan, du har købt af det. Det kan skrabe sagen med en sløv hækkesaks. Så prøv at holde din kæft en gang, du ikke. Sonny har det også noget, og jeg ved virkelig ikke hvorfor, men han går rimelig tæt på folk. Bobcat. Kommer han hen der? Kan du væk med dig, menneske? Så kommer han hen til mig sådan, gå da væk med den homoarm der, altså. Hvad fanden skal jeg bruge det til? Er du på udsat, eller hvad sker der? Jamen, hvor er det for klart. Jeg kan godt forstå, at hvis du er homoseksuel, jeg har intet imod, du skal bare holde dig længe væk fra mig af. Jeg kender selv flere, der lige har sprunget ud her for nylig. Jannik. Slipper ikke helt udenom alligevel. Jannik, han påstod jo meget, dengang jeg begyndte at skrive det her show, at jeg havde intet på ham. Jeg havde intet, han lavede aldrig fejl. Jeg havde heller ikke rigtig noget på ham. Før jeg så til sidst fik et... Ja, Trine, den kommer også videre til dig. Hvis man kigger på Jannik og Trine, så har henholdsvis på ledelsen, så er der ingen af dem, der behøver at tørre røv det næste lange stykke tid. Det har de ligesom klaret for dem. Billige point, Alex. Du ved det mig. Din mor er også billige point, men hun er sgu meget dejlig det der. Ja, det er hvor datigt. Hvad synes I om det? Var det lidt for hæftigt? Nej. Du kunne aldrig klare det? Er du hurtigt startet nu? Ja, det var det. Ej, lige her runder af, der vil jeg lige sige, at der er intet af det, der er mest sjov. Eller... Jo, vi mangler faktisk lige en til. Det er